højre ben op mod loftet. Og kom så frem med dit højre knæ mod bag din højre hånd. Og glid så din tilbage i underlaget. Stadig har underbåret underdraget tæer. Og nu skal du se, om du kan presse dine to knæ ned i underlaget og mod hinanden. Så du kommer så lidt op og sidder og skulderen tilbage. Ræk armene op. Og næsten indånden. Kommer lige så stille frem. Fra underlaget. Og ned. For halvanden år siden fik jeg en blodprop i hjertet. Og det var i Københavns Kommune. Der er god stemning her. Ja. Det er, tror jeg nok, fordi vi er aldersvarende. Jeg går på sådan nogle seniorhold. Mm. Og det er alle over 60, tror jeg. Og der har jeg valgt i hvert fald det, der kalder stram op, og så spænding. Det er de to ting, jeg går til. Mm. Og jeg er hernede 5 dage om ugen. Sådan en times tid hver morgen formiddag. Og har det rigtig fint med det. Og så har jeg hørt noget om, at om fredagen, så ja, om fredagen, der er næsten fuldt hus, fordi der er gratis morgenbrød. Og i øvrigt, så er der gratis kaffe hver dag. Ja. Ja. Så det er et godt sted at være. Ja, det er hyggeligt. Hvad betyder det for dig at gå til mor-barn-fitness, mens du er på barsel? Det betyder rigtig meget. Dels at jeg får bevæge mig. Fordi man kan tænke jo nogle gange, at man kan gøre det hjemme, men man tager ikke tid til det derhjemme. Det er vigtigt at komme afsted, synes jeg. Og sen at man også får møde lidt andre møder, kommer ud og lave noget, så man ikke kan gå hjemme hele tiden. Og hvad siger den lille til det? Han plejer at synes, det er helt okay, faktisk. Sen er det nogle dage, så det går bedre, og andre dage ikke lige så godt, men... Men de ligger her fremme og kigger rundt og ja, lytter og så det plejer at gå godt. Jeg har lige startet. Sorry, I'll speak in English. Yeah. I started when she was 8 weeks, just after I got the doctor's check. And I have a son who's 23 months. And first time I didn't do an awful lot of exercise. So this time with her, I decided I would be a lot more active than the first time. So I started myself when she was 8 weeks, and a friend of mine who had a baby 6 weeks later decided to come with me from my first mother group. So we come together now twice a week to this class. Jeg kommer her 4 dage om ugen, ikke om torsdag, men mandag, tirsdag og onsdag og fredag. Og hvilken hold kommer du? Jeg går på spinning, cykling 2 gange om ugen. Det ene gang det er senior, og det andet det er normalt spænding, kan man sige. Men der er ikke den store forskel. Der er ikke den store forskel? Nej. Så vores træner siger, at der er kun musikken til forskel. Okay, hvordan er forskellen i musikken? Ja, man spiller sådan 70-80'er musik for de ældre, og så helt moderne musik for fredag. Okay. Men tempoet er det samme? Niveau? Tempoet er det samme, niveauet er stort set det samme. Og så går jeg til stram op. Og så går jeg til Pilates. Og det er det nyeste, jeg er begyndt at gå til. Stram op og Pilates, det er ikke sådan for kvinde? Jo, det er det. Det burde det ikke være. Men når man ser på sammensætningen af holdene, så er vi vel en 3 mænd, når man er 29 på stram op holdene. Og Pilates kom jeg ret sent på, og jeg havde fået at vide, at det var kun for kvinder nærmest. Okay. Men da min kone gik der og sagde, at der var 1 mand på holdet, og han meget gerne ville have selskab, så smelte jeg mig til. Han er altså gået ud nu. Så nu er jeg den eneste, der er på holdet på Pilates. Ja, jeg kan fortælle dig, altså, jeg oplever en utrolig forandring på dem, når vi kommer til timen. Og måske er sådan lidt indadvendte og sådan lidt trætte. Det er en mandag aften, og de gider måske ikke rigtigt. Men når vi så kommer i gang, og efter timen, altså, og vi har haft afspænding, og ligesom de her øvelser, de har ligesom integreret sig i kroppen, ikke? Og de er helt afspændte og samtidig fyldt af energi og så stråler på en helt anden måde. Og bare den glæde at se det, det er simpelthen det er en gave. Altså det er at se den forvandling, der skal bare på den her yoga-time. Så det bliver meget taknemmelig som underviser, og du oplever også, altså, at det har en effekt. Altså, at der ikke skal mere til i de her stræk. Og den vejrtrækning, som vi bruger også. Gennem øvelserne, ikke? Som gør, at det virker så effektivt. Så det er sådan min mission, ligesom at så mange som muligt får den oplevelse, hvor lidt der egentlig skal til. Og det er også det, jeg rigtig godt kan tænke mig at ligesom sprede ud til Frederiksberg-borgerne i løbet af den her sundhedsuge. Altså at kunne få lov til at undervise, altså, og alle aldersgrupper gerne,
Det gælder både børn, unge, voksne, gamle. Alle kan være med på hver deres niveau. Det er det, der også er så dejligt ved yogaen, at der ikke er nogen konkurrence i det. Du ligesom, altså du lytter til dig selv, din egen krop og dine grænser, og så og mærker efter, hvad der føles rigtigt for dig. Så derfor tænker jeg, at alle kan være med på vognen. Og det kunne være super fedt at over i Frederiksberg Have. Ja, skal vi til at se, nu står vi jo foran Runddel og Frederiksberg Have. Ja, det er altså, det er endnu federe at dyrke yoga under åben himmel, og man kan se op i de gamle grønne trækroner. Altså, det kan ikke blive bedre.